I'm home. Når jeg går ned i vandkanten, så bakker du op ad i træerne. Nu skal jeg lige være træt, men så bakker du op ad i træerne. Når jeg går derned, det bliver en tur. Ja, så skal du kante den ind imod mig. Så skal du trække ikke i linen. Du må ikke trække mere linen ind. Den skal have noget line. Så bakker du sådan her med stangen ind imod mig, ikke også? Når den er færdig. Er du med på den? Nej. Nej. Jeg hørte ikke efter. Nej. Hvad er det, jeg har det bliver stående der, og så hører du efter, når jeg siger noget. Ja. Prøv at bakke lidt længere op i træerne. Så er det blevet tur. Ja, ja, ja. Bare gå og stramme hende, stramme hende, stramme hende, stramme hende. Vi står den. Og høj start.
Ja, en god lavrejning. Sådan, mand! Fuck et vildt hug. Fuck et vildt hug. Hvad? Den er den fra hjemmefølgen. Samme sted igen. Det er helt vildt det der jo. Det var godt at kunne nå på hjul igen. Hvad kæft, det var jo tømt. Så var du vandpresset. Det var heldigt. Jeg mærker lige toppen af stenen. Jeg har aldrig Torben Næsten. Torben havde en. Og det sagde jeg bare lige, rutsch, det var dengang vi gik med nejlerne. Der kunne jo ikke være så meget på, sådan en 0-40. Det vidste ikke, hvad der var på. Så havde jeg en gammel HVU, som kunne tage noget mere lige. Så skiftede vi hjul. Så stod vi tre mænd og bandt knuderne sammen der og lavede dobbelt. Ej vel. Mens der var fisk på? Ja. Nej. Det stod jeg stille til det ud. Langt nede. Og den stod stille? Og der var vandstanden fucking 3.000. Den stod og hakker det ud, men sådan en af stod og holdt sit lille, ikke? Den bliver ikke nær så tosset, faktisk. Nej. Bam, brød!
tusind. Hold nu kæft, fisk. Så ringer du. Sej, sej. Det er fedt. Jeg ryster lidt. Jeg har kæft, jeg ryster. Tænk, han ikke vil en skid, hvad han skal gøre. Vi kan ikke gøre noget. Vi kan ikke gøre noget. Prøv at lægge... Ej, Jensen, det tør du ikke. Jo, jeg tør det. Prøv at Rasmus, prøv det der med fingeren. Ja, det har han gjort. Den er fuldt, den er død. Den er så gammel, den er død. Ja. Move your fucking butt! Du kan slet ikke kisse ham overhovedet. Overhovedet ikke. Jeg tror ikke engang 20 kilo gør. Ej, den er godt nok stor. Prøv at tænke på, hvis det er... Det der er det. Det er kort. Ja, men nu skal den køre. Det er sådan en der. Hvis du lige får den til at rykke sig lidt og lige hisse ham, så stikker han til Trondheim. Så er vi bare heldige at måske følge efter ham. Hvad er den ene af 14'erne, du går med? Nej, 15. Det er 15'erne, ja. Ja, det er heldigvis. Ja, heldigvis. Så gør han lige lidt med hovedet en gang imellem. Jeg ved, hvor mange der står her. Skal vi i bilen efter en rulle baglinen, vi kan binde på den, når vi når derind? Ja. Så, der var han. Nej, det var en anden fisk. Det var en anden. Ja. Det var en, der hisse ham op. Ja. Det går nok. Så lige komme et fræk fisk. Så. Ja, heldigvis. Så kommer han. Så kommer han. Så kører han sig i hvert fald. Du er helt derovre. Ja. Så har han så kæmpe derovre, det er godt. Ja, han er slet ikke klar endnu. Han er ikke lavet noget. Det er han bare klar. Oh, her mand! Prøv lige at høre her. Det er i hvert fald 18 kilo, det der her. Fyrk, mand! Nu går han ikke. Ja, så stor er han ikke. Nej, han ikke. 10 kilo, 10, der er han. Åh, han er guffy, ligesom. Ligesom den, du havde. Det ligner en hundfisk, gør ikke? Jo! Oh, Michael! Oh. Hold kig op, Michael. Ja. Lige løft den lige lidt. Nu skal du lidt. Ja. Satan med fisk. Der var han. Yes. Godt. Hvor er det god med skete. Så noget god mellemtrøj. Det er stærkt. Det er på hitch. Og du tog det sådan i skrald i år. Så dejligt. Hitch er god. Ej. Hvad er så hits det er? Hits er gud. Hits er fucking gud. Fisk, der er
igen. Magisk, kan jeg mærke lige magisk. Tre sten. Ding, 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 bang. Var det den der med at rulle baglæns? Ja. Yes! Det er en lunk. Det er en lunk. Det er noget, vi får ham herind. Det er noget. Nej, vi kan lige aksle ind lige hjem der. Ned hjem der. Er du der? Ja. 95. Der er liv i. Kastede ud, stod og strippede, havde 2 meter lignende, og så jeg den bare lige vende efter fluen, slap jeg bare, fik den 2 meter lignende der. Og så havde den der. BANG! Der!